Hej, det er Hanne fra Svanebutikken. Jeg bliver tit spurgt om, hvorfor at det er godt at bruge uld til sit barn. Og det kan være mange årsager til, men 3 gode grunde til, at man bruger uld til sit barn, at jeg anbefaler at bruge uld, det er, at hvis dit barn altid er sådan lidt kold og fryser nemt, så er ulden med til at holde kroppen varm. Og inde i de her uldprodukter, om det er ren uld, eller det er uldbomuld eller uldsilke, så er det det samme. Ulden indeholder sådan nogle små lommer af luft. De er så små, man kan ikke se det. Men de her små luftlommer er med til at isolere, det vil sige isolere på kroppen, sådan at man holder på varmen. 2. Ulden gør også, at får barnet det for varmt, altså sveder, eller er ude og leger og meget fysisk aktiv og får varmen, så er ulden med til at transportere varmen og sveden videre. Det vil sige, at det bliver ikke inde på kroppen, og det bliver ikke sådan våd og kold og klam. Det går videre til næste lag. Den sidste ting, 3 ting, det er velvære. Og hvordan kan man måle på det? Det er sådan, hvad jeg selv mærker faktisk, når jeg bruger uld. Det er, at jeg skal ikke bruge energi på at holde min krop varm eller kold. Det vil sige, at der er mere ro i min krop. Og det er det samme med børn. Når et barn er tempereret og har en god temperatur og skal ikke gøre meget for at holde varmen eller gøre meget for at komme af med varmen igen, så er der ro i kroppen. Og så er der balance i kroppen. Og det er velvære. Så de 3 ting, der er gode ved uld, det er, at barnet får mulighed for at være i ro, får mulighed for, at kroppen arbejder selv sammen med det her uld, som er inderst på kroppen, til at finde den rette temperatur. Jeg håber, det var et godt svar, du kunne bruge. Og har du spørgsmål til uld, så er du altid velkommen til at enten skrive til mig eller ringe til mig, så vil jeg meget gerne hjælpe dig med, hvad der kunne være bedst for dit barn.